velkommen til den her spørg Husum. Kære Husum. I den her kære Husum, der har jeg valgt at tage tre kære Husum med fra sidste video. Skal også komme i gang? Kære Husum, kan du lave stirkonkurrence med dine seere? Det ved jeg ikke, det kommer an på... Okay, Pace, jeg tror, I vandt, men jeg er ikke sikker. Skriv i kommentaren, hvem der vandt. Og det gør jeg. Ha, I ved det. Jeg er verdensmester, som jeg siger. Kære Husum, hvor lang tid vil det tage for dig at ligne en pige? Du må bruge alle hjælpemidler. Vi starter tiden. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sekunder. 6 sekunder. Og så ligner man en kvinde. Hvad er det problem, hater? Jeg har for store bryster. Jeg hedder Husum. Jeg kommer her og scorer en, der er grusom. Hvad fuck er med på Husum? Kan du gøre det dramatisk og give dig selv en lussing? Okay, jeg skal lige ind i den her rolle, to sekunder. Kan man ikke godt forestille sig, at jeg sidder på sådan en stol lige nu, og så gør man det, at man trækker i et ræb her. Man gør sådan... Oh, fuck god. Så spiller han igen. Fuck, jeg er ude. Hvad så? Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med den her video. Hvis jeg har flere kære Husum, så smid dem ned under videoen. Og så ses vi bare næste gang. Hold om under. Hey. Åh! Oh! Der er motorvej, bro. Der er motorvej. Der er 3. Bro! Smid den af. Kan jeg ikke smide vognen af? Fuck! Jeg smider vognen af.